Ja, så vi kommet til dag 10. Jeg vil gerne give jer et lidt overbliksbillede uden alle mine ruteinformation. Sådan lidt en hurtig gennemgang af turen, som vi egentlig er på. Vi er jo startet herop, faktisk lige præcis her. Sejlet rundt ned i Feraksåen. Ligget på Solskinsøen, kalder jeg den der. Kommer igennem her, fortsætter lidt ud i Femunden, når vi kommer ned igennem Langsjønne, bue der, der er en bue der, der er en bue der, går ind her, og ligger der, fortsætter ind forbi, altså igennem hele området her, man kommer kun her til. På grund af, at jeg får problemer med ben. Vi er tilbage, på vej tilbage nu, og har egentlig fundet ud af, hvad vi vil. Vi vil tilbage, og så vil vi ned her. Vi vil herned til Røa, elven, som går ind her. Og hvad vi gør, får I at se. Selve ruten i dag, den er markeret nu, hvor vi starter, jeg får ikke sat tracking på helt for lejrene, kan jeg se. Vi har en track-tid på 7 timer og 26 minutter, lige knap 7 km. Godmorgen. Ja, så vi har været aktive lidt en times tid. Vi er op kl. 6, kvart over 6, hvad vi vågne. Så vi har stort set pakket lejer ned. Fået morgenmad, kaffe. Vi har ingen rush og skal nu ud i dag eller noget. Men det er super fint nu, altså der er ingen vind, så jeg kan ikke rigtig se hvor ændringen skal komme fra, men det kan selvfølgelig hurtigt. Det kan hurtigt ændre sig herop. Men jeg regner med om en halv time så er vi videre. Så skal vi jo egentlig bare lige sejle hen om hjørnet her. Og så skal vi lige lave den bæring på hjørnet der. Og så skal vi ned over to streams. Så det kan gå rimelig quick, men hvis jeg føler det går godt, så fortsætter vi lidt længere. Nu får vi se hvordan det går med, og jeg kommer til at line lidt nedad der. Strømmen kommer jo bagfra, så man skal have godt fat i båden. Man kan jo line på forskellige måder. Man kan line, når man går ned i vandet ved siden af båden. Ligesom bare næsten holder i båden. Den føler jeg en af det andet bedre, hvis der ikke er dybt. Er der dybere og ikke så meget strøm, så kan man line for bredden. Kan man på den måde undgå bæringer. Bessie han hygger. Jeg er frisk og klar og sulten på tur nu. Det er jeg. Så jeg glæder mig faktisk til at komme videre. Jeg synes vi er done her. Altså vi er virkelig done her. Jeg har lavet en lille hygge brændestavl til de næste der kommer. Der kommer nogen forbi hver dag her. Så hvis de har lyst til at lave et lille bål, så kan de jo det. Så nu vil jeg pakke teltet, det er egentlig det jeg går og venter lidt på, det er at det tørrer en lille smule mere op. Tarpen er, ja den er lidt fugtig under. Så jeg tror jeg tager teltet først. Det går nemlig hurtigt når først lige pludselig der kommer noget. Det her det var tæske vådt for et kvarter siden. Der er det måske også stadig på skyggesiden. Det er faktisk perfekt til at pakke ned nu. Det er rarest at pakke ned tørt. Så vi ses på båden om en halv time. Messi, ligger du og venter på, at vi skal afsted? Ha? Er der noget, vi har glemt, Messi? Er der noget, vi har glemt? Ikke her, der. Det er jeg sikker på. Men man kan godt se teltet, der står der. Og I holder på den der. Den her
den her sten der, den har jeg ligget på. Og den her, den har Basse ligget på. Men ja, jeg mærker den. Jeg har ikke mærket den ret meget. Vi kunne formentlig have ligget bedre her, men kom lige måske lidt for tæt på bålet. Jeg er lidt nervøs for at få hul i det telt der. Fordi så er det, at myggene kan komme ind. Basse, du kan bare komme med. Kom. Han ligger bare og venter. Jeg ved godt, det der skal ske noget nu. Det er han fuldstændig klar over. Så nu skal vi bare have båden i vandet. Goodbye. Okay. Så vi tager en lille rundtur, Basse, i søen her. Ja. Så vi føler, vi sejler lidt. Det er det, vi så, da vi kom, Basse. Ja. Er det ikke fedt? Ja, Basse. Jeg ved ikke, om I ikke kendte den, men det skal man kunne, når man er på kanotur. Så skal man kunne finde vej. Forkert drejning et eller andet sted. Altså, jeg kan bare se her. Der mistede jeg lige foret. Der, imellem de her to birke,
bums til højre derhen. Jeg vil gerne dreje med det samme, men det kan jeg huske, det skal ikke. Der over de to stammer. Her. Kommer op langs med en stamme. Drejer til venstre. Down the hill. There is my body. There is my body. Bare sige. That is my body and my body. My boat body. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Hvis det var, at man havde for det første en kano, der var beregnet til at sejle sådan noget der. Det er den her nemlig ikke. Men hvad hedder, og man havde erfaringen, så tror jeg stadig, man gjorde det. Men det der, man kan sige om det her sted, det har et perfekt eddy. Det vil sige, at man kommer ud, og så kan man dreje til højre eller venstre. Sådan så man kommer væk fra strømmen. Altså, nu er det ikke noget problem her, der kommer bare fortsætte. Men der er jo mange steder, der er der jo sådan 3-4 rapids lige efter hinanden. Okay, nu er jeg ikke foruden taget eller noget, fordi jeg skal være sikker på, at det er det rigtige. Jeg mener, det er den her, hvor vi kommer rundt i et sving. Dernede, vi så renere gå over vandet i går. Hvor vi skal holde os i højre side. Her der linede jeg den op. Dengang er enjoy the life as long you can. Maybe we are dead in 10 minutes. Maybe we have 10 more minutes more to live in, Bessie. That can be the possible solution to that problem here. Die. Then you haven't the problem anymore. But I think I will try it.
See, that's kind of rabbit I want. That is an easy peasy, easy peasy, easy peasy. Yes, I can't see any blocks in the water. I can't see any blocks. I can feel it rushing you. And that is nice. That is nice. Stay on that. Stay on that. So now I'll be coming down to the top. I can see what I want. I want to do that. But I want to line it. Maybe I run it. Hvor er det, vi bar det fra? Altså, hvor bar vi det hen, Basse? Jeg tror, det er... Det er jo så planen, at jeg skal blive her i højre side. Jeg har lige en sten i gang. Så nu får vi et push her. Men vi skal bare blive over i højre side, så vidt muligt. Når jeg ikke... Spørgsmålet er, hvor hurtigt skal vi stoppe? Hurtigt skal ind til bredden. Her. Der er et fladt sted dernede. Men nu bliver vi skubbet bagfra. Det er det der problemet. Altså, jeg tror, jeg godt vil have dig ud af båden også. Ja, Basse. Nej, Basse, bliv her. Nej, bliv her. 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 Her, her Basse. Begge mine over lige knæde. Det vil det altid det gøre. Det bliver bære det så skilt derhen. På højre side. Lad os ikke nej. Det er det, jeg tænker, jeg vil lide. Thank you.
kom Bas. Vi går, nej, vi skal bare gå derop. Er det ordrebassen? Er det her? Det er meget for, hvordan vi er ude med det.
Bessie, hvor er du henne? Bessie, hvor er du henne? Her! Wow! I do it! Jeg tror, det var godt, at jeg tog tønderne ud, fordi det var svært for hende over de sten ellers. Så skal jeg bare lige bruge 5 minutter på at hente de to tønder. That's just easy, man. Ha! Bessie. That was easy, man. Oh. Bæring, Bessie. Yes. Klart, vi skulle få den, du. Det var fedt. Så kan vi, hvis jeg husker rigtigt, stille og roligt sejle ned her. Stille og roligt, vi skal nok ud af båden. Ting kan gå i stykker. Det er ligesom det, jeg har erfaret. Jeg kunne ikke forvente, at de her kanoer, de skulle knække begge to. Det samme syger man her også. Kom så. Nej. Vi skal ud af båden. Nej, det er bare her, Bessie. Nej, nej, Bessie. Læg dig ned. Læg dig ned. Jeg har ikke sagt, at du skal noget. Vi skal bare lige gennem det her, Bessie. Det er hele lavevandet her. Alt under fred og idyl. Jeg synes, der var en sten i vandet. Men
kæft, er det svært at se, mand. Der er vist nogen der, ikke? Så her mener jeg ikke, at vi har noget. Når vi kommer ned til en stor sø, så når man sejler igennem den, så kommer man ned til sted, hvor der er en lille en, og den prøvede vi at sejle op, men vi kunne ikke, hvis det er mig, der husker rigtigt. Så til gengæld, så kommer vi lidt længere ud af den søsystem, så er der bæring ned til danskelejren, hvis vi ikke stopper her ved den her bue der. Så er den bare til venstre herhen, eller? Hvor langt har vi arbejdet i dag? Vi har slet ikke sat sporing på, mand. Nej. Sporing. Start. Ja, ja. Det er jo lige meget. Jeg har stadig ikke fået den her rapport, men hvad der sker? Skal til venstre. Måtte vi bære hen over den der? Nej, det kan ikke mene. Det mener jeg sgu da ikke. Det tror jeg fandme, vi bliver nødt til det. Nej, det må være længere hen, der er en større. Vi skal til venstre. Så det passer meget godt. Vi skal lige dreje lidt til højre først. Lidt til højre. Åh, det ser helt forkert ud, det der. Jamen, jeg kan huske, da jeg kom her, der troede jeg faktisk, at jeg skulle til den vej hen der. Der ligger et eller andet deroppe bag, jeg ikke kan se, hvad jeg er. Det er nok bare et vildt træ. Thank you.
Altså en fin bue her. Vi vil jo gerne... Vi vil gerne videre. Altså det kunne være fedt sted at være. I nat. Og tørre og ved jeg ja, hygge. Nu står jeg sådan lige her. Det er nok mørkt, hvis jeg går ind. Men fin lille brændeovn. Masser af brænde. Altså vi kunne virkelig have en hyggelig nat her, ikke? Men jeg føler egentlig lidt også nu... Vi måske er færdige med Mugåen og vil videre og se noget nyt. Her altså god bålplads og huggeblokke og der er økser og der, altså det er jeg må sige, der er sgu kvalitet her på den her side. Jeg synes på den anden side, når man kommer ind fra svenskersiden, der synes jeg det er det gamle økser og så videre og så videre. Jeg synes jeg godt nok at her der er der altså lidt mere. Det er det andet sted, jeg har set, hvor der er rigtig flækøkser. Så, men der bliver ikke så meget mere actionkamera de næste par dage. Jeg vil ikke sætte strøm på, før jeg er sikker på, at det der det er tørt. 100% tørt. Lækkert. Fin bålplads her, ikke altså. Man kunne have sit telt her et eller andet sted her, ikke? Og man kunne faktisk også have et tarp op, ikke? En fin plads. Også her, ikke? Men vi vælger at tage videre. Vi stod lige her før, da vi kom op, der så vi lige ren. Nu kan jeg høre nogle mennesker snakke. Kommer der et båd ned her? Ups. Unlikely. Altså, der er så mange, der faktisk tager hertil. Eller lige til den lange bæring, der hvor vi har en lange bæring. Og så går de resten ind. Jeg var ikke sikker på det. Men stigerne, de går jo herop bagved. Og der går også stiger herop bagved. Så Basse, kom. Kom. Jeg vil bare finde et sted, hvor han kan ligge. Altså, jeg ved jo ikke, hvad vi skal. Jeg havde overvejet lidt, om vi skulle tage frokostpausen her, men jeg synes, klokken er kun lidt over 11. Sådan set ikke sådan set sulten endnu. Og vi kan bare sejle på her. Altså, vi kommer til at sejle lidt her nu, og så kommer vi nok ned til den der danske bæring. Kom, kom Bessie, bare kom. Så... Det gør vi. Jamen, så er vi jo på en ny etape her på vejen nedad mod Femund. Derovre på den højre side af bredden, der lå vi i. Den der bålplads, kan jeg huske, og så 200-300 meter nede der. Der lå vi i pisseregnvejret på vej op her. Men vi fik en god lejr. Vi bar jo så hele vejen dernede fra. Jeg skal nok vise jer, hvor når vi kommer derned. En sandbanke. Hele vejen op her, forbi den der stream og den næste. Tror jeg nok. Jeg er ikke helt sikker. Men i hvert fald, den her, den har vi sejlet. Eller den har vi båret. Der ligger en derop, som vi har sejlet. Og så vil vi sejle den der. Den er ret heftig, den der. Den kommer jeg aldrig nogensinde til at sejle. Sådan en der. Og det er nok heller ikke ret mange, der gør, fordi der er for mange boulders midt i. Men det er altså hernede, at jeg måske har båret ned fra den anden side af. Det er jeg i tvivl om. Fordi, jamen jeg tror faktisk, jeg satte den i der, men jeg måtte bære derhenne. Og den næste der, den troede jeg faktisk, jeg sejlede opad. Men altså det her, vi kom ind, op derfra, ind her, og så ved jeg godt, at der kommer en hæfte en her, som vi overhovedet ikke på nogen måder, på nogen sådan, finder på at sejle.
Ja, så kom vi ud af Mugga. Det holdt hårdt. Men vi tog også... mange tog vi downstreams? 5, tror jeg. Og den sidste... var ikke så slem, men der kom vi også på tværs. Men der, hvor vi havde en lang bæring, der tog vi faktisk 2 stryg lige efter hinanden. Det var jeg faktisk ikke klar over, før vi kom ned i nummer 2. Så der var vi sgu lidt... men det gik super fint, men... vi har ikke kunne filme det på grund af Garmin, ikke? Hvad var den er blevet våd? Jeg tør ikke sætte strøm på. Jeg ligger den ris i nat. Og hvis det bliver tør vejr i morgen, så skal jeg have den ude i solen. Have den tørret. Så... men her er det super fint vejr. Så vi er jo tilbage, hvor vi startede, inden vi tog ind i Mugga. Ved broen. Samme plads, samme setup, stort set. Lidt bedre. Total udkørt. Jeg har spist siden klokken 6 i morges, der har jeg spist en bolle og noget beef jerky, og så har jeg drukket noget vand. Det er det, jeg har fået siden klokken 6 i morges. Det er 7, vil jeg sige. Klokken 7. Så jeg er godt nok træt, men problemet er nu, at nu bliver der regnvejr. Så nu skal vi bare have noget mad og hygge. Vil du med i sengen, Bessie? Kom. Kom her da. Han er vist træt, den unge mand. Kom, kom. Han plejer gerne at ville ind i kassen. Men han er presset. En gamle mand. Kom her, Bessie, så kan du komme i seng, ikke? Ja, yeah. Så skal jeg nok putte dig i seng, ikke? Ja, yeah. Din seng er klar, ikke? Din seng er klar, jo. Prøv at se her. Kom her, Bessie. Ja, kom her. Nu skal vi se her. Sæt dig. Sæt dig. Ja, flot. Nu skal vi... jeg har lukket tøjet i den. Kom, Bessie. Nu skal vi se her. Ej, jeg er ikke helt klar endnu. Jeg er ikke helt klar. Undskyld, Bessie. Undskyld, Bessie. Jeg havde ikke rigtig en seng. Åh, det er svært med en hånd. Nå, men nu må du godt komme. Kom. Kom. Ind der til højre. Ja. Så ligger du der. Hvad, Bessie? Det er, hvad konge er, hvad? Kan du sjovt gøre, så kommer far senere, ikke? Skal lige have lukket hurtigt for myggene, ikke? Ut. Sådan der, Bessie. Kan du sjovt godt? Kæft, det er så flot, mand, altså. Og der er sådan fred. Der er sådan fred. Fryd. Hvor kæft, det er så fedt, det her. Der er ikke lyd. Kom ud og oplev det her selv, altså. Kom ud og se det, altså. Kom nu, mand. Kom nu, drenge og piger. Er det ikke flot, det her? Okay, så ligger vi lige troen på, ikke?
helt nede i horisonten, der er altså også bjerge. Det her er så ude fra Femund, hvor man sejler ind. Ind til åbningen af, eller kan man sige, udløbet af Mugga. Jeg kunne fandme godt tænke mig, at den Mugga der er hop fra upstreams. Altså det kunne jeg, så nu bliver jeg sgu mere. Nu ved jeg, at jeg kan sejle en down. Altså det der, det har jeg prøvet nu. Altså det er ikke fordi man er udlært, fordi man har gjort det 3-4 gange. Der er ikke mangel på hyggepladser her. Altså her i indsejlingen til Mugga, som information vil jeg sige, der er mega meget plads. Det er sjældent mere end 2-3 til, og hvis man kommer her, så kan man finde det spot, man har lyst til næsten. Og der er toilet. Og det jeg så vil anbefale for de fleste mennesker, hvis man ikke er sådan rigtig hardcore, så sætter man sig telt op her, laver en basecamp, og så kommer man ture herfra. Så får man rigtig meget, rigtig meget ferie for pengene. Hvem gider ikke sidde her og lave sin aftensmad, ikke? Altså, jeg ved godt, nej, det er ikke engang specielt flot i aften. Det er bare sådan almindelig gråværsaften. Det bliver regnvejr. Sidde her og grille pølse med sine børn. Hallo, mand. Du giver dine børn den største og fedeste oplevelse, mand. Kom nu ud, mand. The Mugga. Femund is out here. This is Femund. Femund Lake. Big Lake. I come up from here, from Firagen, Langtjønne, ned til Sørvika, og gå ind her, Mugga. This I want to show here in this video is the area where you can camp before you go in and out to Mugga. This the area here. There is trails up here, trails down here, and there is also trails on this side here.
goes along the lake down to this farm, and you can fish in this pot. I fish a little bit here. So if you don't want to go up in the Mugga, you can do a very nice trip but stay in this area. Here is a lot of woods you can take, toilets and so on. Okay folks, I have a big problem. I dropped my camera Garmin Virb in the river here up in Mugga in Norway, and I don't know why what to do. I tapped the memory card out now, and I think the camera was in the water for 2, 3, maybe 4 minutes. It was very difficult to find because the bottom of the lake where I dropped was soft. But I think I'm lucky. Now I will put the camera down in the bag with a portion of rice tonight. And maybe tomorrow, if the sun is out, I will dry it in the sun. I will not use that camera for 2 days. And once there's nothing going any power on it. So I will see. Can I save that camera? I don't know. Sidder en bæver dernede. Jeg har aldrig set en bæver. Det er helt vildt. Ja, det er. Det må jeg godt komme lidt tættere på. Nu får vi ikke sætte den.